SMS-systemer er kommet for at blive. Det er det nye massemedie. SMS-systemer benyttes blandt andet til markedsføring, informering, konkurrence og service. Et SMS-system er øjeblikkeligt, tilgængeligt, døgnet rundt. Før i tiden var det at bruge SMS-systemer både dyrt, teknisk og fragmenteret. AT-SMS introducerer nu SMS-pakken. En række overskuelige SMS-ydelser til gavn for dig, din virksomhed og dine kunder. AT-SMS er både billigt, brugervenligt og modulært. Jan benytter SMS-jage til sin butik og kan på den måde lave spændende SMS-konkurrencer. Pia benytter SMS-dænge i sin konsulentvirksomhed for at kunne spare sine kunder for ventetid i telefonen. Og Per benytter SMS-buzz for at gøre sine kunder opmærksomme på nye dimser, han har på lager. Klik på nedenstående moduler for at lære Jan, Pia, Per og alle de andre bedre at kende. Mulighederne er uendelige.